Så vil jeg gerne på Trykkefrihedsselskabets vegne byde velkommen til en formiddag, der har én ting på programmet. Den knægtelse af forsamlings- og ytringsfriheden, som den yderste venstrefløj praktiserer. Det er et emne, som vi i Trykkefrihedsselskabet længe har ville sætte på dagsordenen, og derfor er jeg glad for, at i dag at kunne præsentere et panel af kompetente personer, der har det til fælles, at de på første hånd har stiftet bekendtskab med fænomenet. Og derfor kan man sige, at det vi kommer til at møde her i formiddag er en slags vidner, og det er derfor, vi kalder det for et dokumentationsmøde. På vores hjemmeside kom vi til for skade at kalde mødet for venstrefløjsvold på Cepos. Der var noget med et komma. Det kan jo misforstås. Og jeg kan allerede nu afsløre, at det ikke er Cepos, vi har i kigget. Men hvis nogen spørger, hvorfor det er venstrefløjens og ikke højrefløjens vold, vi sætter, eller knægtelse af forsamlings- og ytringsfriheden, som vi sætter på dagsordenen i dag, så er svaret, at det ville også meget gerne sætte højrefløjens eventuelle knægtelse af forsamlings- og ytringsfrihed på dagsordenen. Hvis vi vel at mærke for nys om, at det er et udbredt fænomen. Men som landet ligger i dag, så må vi sige, at det har vi ikke kunnet forske os frem til. Det vi har kunnet, det vi er kommet frem til, det er især den ekstreme venstrefløjs aktiviteter, og der er en knægtelse af de her vigtige friheder, som er både et udbredt og underbelyst emne. Vores møde er jo, som vi kan se, åbent for alle, og som alle vores møder er, og vi konstaterede for et par dage siden til vores glæde, at et par af den, ekstreme venstrefløjs mest navnkundige aktører faktisk havde tilmeldt sig mødet. Her tænker jeg på den blogger, der hedder Monika S. Hansen blandt andet, eller kendt som Schansen. Og det synes vi synes det var pragtfuldt, at hun ville deltage, så hun også kunne drøfte eller stå til ansvar for sine aktiviteter i dette forum. Men så vidt jeg ved, er hun med ikke at dukke op. Men ikke så meget mere fra mig. Jeg synes, vi skal give ordet til dem, der ved noget om tingene i dag. Og det foregår på den måde, vi har 5 oplæg, og de har et bestemt antal minutter, og jeg har tænkt mig at håndhæve det med hård hånd. Og når så de har været igennem, så holder vi en pause, hvor man kan købe kaffe og andet derude. Og så mødes vi igen til spørgsmål og kommentarer herinde. Og lad mig da først give ordet til Kim Møller fra Aarhus, som både har oplevet det og er ekspert i emnet. Hvor er det henne, Kim? Værsgo. Ordet er dit. Det er den, jeg skal tale. Du skal bare tage den første gas. Jo. Men jeg vil sige tak for at blive indbudt til at tale. Jeg har beskæftiget mig meget med emnet de senere år. Og, jeg er først lidt om mig selv. Jeg har blogget Broderhedsposten siden 2003, og jeg blev truet af nogle SUF'ere, Socialistisk Ungdomsfront, tilbage i 2005, i forbindelse med George Bushs besøg i København. Og på det tidspunkt var det ikke noget, jeg sådan bekymrede mig om. Det var bare fulde unge anarkister, kan man sige, autonomer. Men så omkring 2008-2009, der kom der flere store happenings, eller hvad kalder man det, Aktion Luk Lejren mod Sandlejren, og i 2009 borgerinitiativ Kirkeasyl. Og derfor skulle jeg sammen med en af mine venner, en blogger, som mange af jer kender, ind på Nørrebro. Og jeg havde kameraet i hånden, og jeg har ikke forestillet mig, at det skulle være et problem. Jeg er godt klar over, at de godt måske kunne genkende mig, og så ville antaste mig på en eller anden måde, men jeg forestillede mig ikke, at det var så slemt. Men vi kommer gående stille og roligt, og vi er flere hundrede meter fra Brorsons Kirke. Så kommer der sådan 2 maskerede på cykler hen op til os. Og den ene af dem siger, du Kim Møller, væk herfra, racist, ud. Og altså, det var ikke lige det, jeg var forberedt på. Altså, vi har lige taget et billede af en busnæ, hvor der falder den rude i og sådan noget. Efter et røveri nogle dage forinden. Men altså, det var rimelig ubehageligt. Jeg skal være blank om, jeg havde en peberspray på mig, men det var ikke den første tanke, fordi hvis vi har gjort, når han sagde, der kom flere, de var på vej nu, og vi skulle bare løbe. Vi gik derfra noget hurtigt væk, fordi man ved ikke, hvor det ender, de typer der.
Så næste år, så vi, i 2010 i marts, der var jeg nede og fotografere en demonstration mod højradikal vold. Sjovt nok. Vi går derfra, jeg har taget nogle billeder, og jeg har talt med en autonom, som ikke kunne lide mig først i pænt. Men så da vi går derfra, så jeg mærker, der kommer et eller andet i ryggen på mig. Jeg vender mig om, og så kommer der sådan 6-8 autonome, og de er maskeret alle sammen, og slår mig med gennemsigtige glas, faktisk håndflasker. Og jeg ved ikke, mange gange det er stået, men jeg kalder man det går meget stærkt. Altså i starten tror jeg, det var 10, men han har kun været 6 eller 7, det er svært at sige. Hvad var det, de slog med? Faktisk håndflasker. Faktisk håndflasker, og gennemsigtige glas. Glas? Ja, glas. Det har væsen. Og det ene af dem gik i stykker, og jeg kigger op på den ene af dem. Og jeg tænker sådan, okay, det her det er alvor, ikke? Men jeg forsøger sådan en knud på Parkerli, for der står minimum 100 viner. Og det går stærkt, de er væk igen lige med sammen. Min makker har fået endnu flere kul, end jeg har fået, ikke? Han skal syes 3 steder i nakken. Men altså, jeg kom hjem efter at være på hospitalet og blev lagt sammen om aftenen. Og egentlig blev mest chokket i at blive overfaldet, som lige var. Altså jeg blev også i et andet ansigt, jeg tror også, jeg har et billede af stedet. That's why new Jo, alt hvad jeg har fundet ud af venstrefløjen, stort set har jeg fundet ud af efter det overfald der. Så man kan sige, hvis de gerne vil have været fred, så skulle vi bare lade dem være. Altså tryk og modtryk, siger man venstrefløjen, og det gælder begge veje. Men i dag der har vi, skal vi tale om venstrefløjen, vold og ytringsfrihed, og der må vi jo starte med at understrege, at venstrefløjen, også venstreradikale, også kommunister, anarkister, har ret til at ytre deres holdning, uanset om vi ikke kan lide det eller ikke. Det ligger i demokratiet, og så må det være. Det gælder så begge veje, men jeg synes, man skal skille starten af altså legal venstreradikalisme og illegal venstreradikalisme. Altså den store forskel, hvis jeg skal sige det, mellem højre og venstrefløjen i dag, så er det den samfundsmæssige afgrænsning, der er. Altså, der er ingen nazister, der bliver indbudt til noget som helst. Men kommunisterne kommer på tv. Altså, det er forskellen. For mig at se, så er problemets kerne i Danmark er koncentreret omkring mediesyndikatet Monsum, der driver modkraft.dk, der har meget, meget tæt relation til antifascistisk aktion og ressourcekollektiv Radox. Og der er en masse forgreninger, der går ud derfra. Men altså, man kan ikke tale om AFA og Radox uden også helt modkraft. Det viser en gang med en retssag. Derudover så er det Socialistisk Ungdomsfront, en revolutionær bevægelse, der samarbejder med Enhedslisten. Og det er dem, der er på efterskoler, det er dem, der har pøben, kan man sige, demonstrationsfylden til demonstrationer, der udvikler sig voldeligt. Og det gør de systematisk, og det er ikke en tilfældighed. Men Modkraft blev grundlagt af medarbejdere på Socialisten Weekend tilbage i 2000. Og da avisen blev lukket, samme personkreds kom så over i det mediesyndikat i en zone. En af dem, der gik overfra, det var Martin Lindblom, en erklæret kommunist, som var leder til en stød i 2009. Og han blev kaldt Martin Katz. Og altså, man kan følge hans færden i Aktion Blade helt tilbage fra 15 år tidligere. Han var stod for udgivelsen af AFAs 5-årsskrift Vi tilstår. Og det er så erklæret i blank, hvad deres principerklæringer er. Og hvad de har lavet aktivitet. Og det er råvold, og det er her, der er det er ikke noget, de skjuler. Og det undrer mig også, det er lovligt. Altså, at de kan udgive en bog, hvor de fortæller sådan, men sådan er det. De er også for offentlig støtte her for nogle år siden. Sådan er det bare. Men på en af de første sider, der forklarer de, at de er inspireret af Roter og frontkæmper på. Det er en paramilitær gren af kommunistiske Partei Deutschland, oprettet i 20'ernes Tyskland. Så en af de første medlemmer var Erik Honecker, en af ledere til det her. Og man kan sige, at AFA skiller sig fra andre organisationer ved at være ikke bare anonym, men også erklæret militant. Og der må være noget med lovgivningen der, som jeg tror, Henrik kommer ind på senere. Fordi kan man erklære sig som militant, så skal det opløses ved lov, vil jeg tro. Ikke fordi jeg synes, det vil hjælpe mig på det, men altså, det burde man vel. Altså, lov er lov. Men altså, i dag kan man tale om det nye AFA. Det er generationen efter Martin Lindblom. Og som jeg ser det, som
mine aktiviteter har vist, at man kommer ind på autonome kollektiver på Nørrebro. Og det er Bumsen i Baldersgade og Sankt Hans Torv kollektiv. Særligt de 2 kollektiver. Der er flere kollektiver, men det her, hvor kernen bor. Og de er ansat fra voldelige angreb over almindelige mødeterror, som også har interesse for os her i dag, og mere folkelige demonstrationer under dæknavne. Et par eksempler på de der folkelige demonstrationer, det kan være borgerinitiativ kirkeasyl. Det var ikke gennemsnitlige borgere for det. Det var hardcore kommunister, som ønsker staten nedlagt. Det er meget simpelt. Så der overfor mangfoldighed. Hvem kan være imod mangfoldighed? Men altså, det endte med gadevold, og det var planen helt starten af. Man kan sige, at klassekampen har mange strenge for de her folk, og vold er kun en del af det. Ikke en større del af det, men det er en integreret del af det. Der er ingen idémæssig adskillelse. Altså hvis man ønsker en revolution, der skal komme nedefra, så har man også behov for at kickstarte den. Så kan man jo ikke tage det borgerlige samfunds normer for anden end findes. Ja. Da AFA blev startet op i 92 i Danmark, der var der debat internt omkring, vi skulle kalde det antikapitalistisk aktion. Vi har så valgt at kalde det for antifascisme. Selvfølgelig fordi, at antikapitalisme lyder lidt. Det selv er ikke rigtigt efter murens fald. Et af de større aktiviteter, de havde, det var globale rør. Den er sikkert mange, der husker med de hvide kæledragter. De taler om civil ulydighed. Altså angrebet på Anders Fogh Rasmussen og Per Stig Møller i 2003 med Malling. Der var den ene af dem aktiv stalinist. Det er han stadig den dag i dag. Altså stalinist. Altså ikke sådan tynd, reformeret kommunisme, der bare er totalitær. Han er stalinist, ikke? Med alt, hvad det indebærer. Og den anden, han er eneste fastansat på modkraft i dag. Rune Eltart. Og han har tidligere overfaldt folk Peter Brixtofte foran hans datter tilbage på valgaften i 2001. Dengang var han aktiv rebel Socialistisk Ungdomsfronts forløber, som så samarbejder med Enhedslisten i dag. Civil ulydighed, det har aldrig været andet end iscenesat konfrontation med politiet, med det formål at underminere retsstatens legitimitet. En af demonstrationerne under COP15-topmødet, det var No Border, No State. Og det er det, de mener, og det er det, de arbejder for. No Border, No State. De kalder sig klimaaktivister, humanister og alt det, der ligner, men de er altså revolutionære venstreradikale, der forsøger at kickstarte revolutionen. Centralt i AFA's ideologi er ideen om racisme. Det er en handling og ikke en holdning. Altså med så skiller man i retssamfundet mellem, at folk har en illegal mening, og så har de en illegal handling. Men altså, sådan er det ikke for AFA. De erklærer militant og udpeger selv sine fjender. Og de er ligeglade med ytringsfriheden for os og andre. Det handler om deres dagsorden. Det er ikke noget nyt. Tilbage i 70'erne så var det meget normalt, at betonkommunisterne betragtede det borgerlige samfunds normer som vold mod individet. Jeg har fundet et stykke fra Fyrvetaler 1979, hvor stykket imod vold. Og der taler om den vold, der lader nogen leve dårligere end andre. Og det vil sige, at et hvert ikke-kommunistisk lige samfund vil være vold mod den enkelte, som berettiger til at lave det, man ønsker, stort set. Så kommer vi til research-kollektivet Redox, som egentlig er det samme som AFA. Man forsøgte at adskille det, men retssagen har vist, at det kan man reelt ikke, fordi det er samme, der leder det, og personkredsen er helt det samme. Det blev oprettet i vinteren 2005 med udgangspunkt i kollektiv Bumsen på Baldersgade. Og her kan jeg sige, at i årene 2000-2002, der havde ansat politiet kollektivt 3 gange, og de fandt et bombeværksted med rør og brandbomber, og senest nu færdige tidsindstillede bomber. Så det er nu, de arbejder med. Det kan godt være, at de ikke bruger så meget. Husk lov for det, men altså, intentionen er. Men de her nye unge venstreradikale, de mente, at de gamle AFA blev for håndtam, og der var sådan noget helt demos, og det er jo egentlig 68 af kommunisterne, som alle sammen var pensionsmånede. Og der skete ikke rigtig noget ud, og de skrev nogle lidt pinlige artikler. Og de startede sådan noget, der hed Nazi-info. Og Nazi-info, det var egentlig en plakatkampagne, hvor de havde en plakat op, her på en nazist. Og lavede en hjemmeside, som i øvrigt hurtigt blev lukket igen. Der tog det alligevel munden for fuld. Men altså, vi har lige nu her i Aarhus, det kan godt være, det kan stå i nogle landstækkende medier, men altså, handler det jo
så støtter du aktivt medlem af White Pride. Jeg mener, der er 10 eller 15, der vil hænge ud ved forskellige kampagner. De er jo rigtig i Aarhus lige nu. Og medierne har skrevet om, lokale medier har skrevet om det et par gange, men det er ikke noget, der har fokus. Det er ude foran arbejdspladsen, og det er... Nu skal jeg se, om jeg kan finde en. Ja, den her, den er også fra i år. Så var der også, så som det her, det er de holder til, når de melder hele facaden lyserød i tidlig morgen. Det bliver så fjernet med det samme, og vi skriver helst ikke om det. Men altså, det er meget med det er længere ned i Jægersgade. Der er den anden bar, hvor de hænger ud, og den er blevet smadret flere gange. Ja, altså Nazi-infokampagne, det var en forløber for SOS-kollektiv Badox. Og de blev hurtigt styrende, fordi de havde gode kontakter i det etablerede miljø. Så de havde et godt udgangspunkt. Og jeg var med i Københavns Byret ved den første retsdag. Og så talte de om hacking, e-mails og overvågning op mod 4.000 personer. En af de ting, jeg hørte, det var for eksempel, at jeg så flere fra KU og Liberale Alliancer på den der overvågningsliste. Men på den gudtiltaltes computer, der fandt man hele KU's medlemsliste. Det må have vis interesse for Jarlov her. Men de havde 130.000 billeder på en server, der var placeret i Fredericia. Og en af de 10, der havde adgang til databasen, det var Claus Svart Brunsen. Nu har jeg jo talt med PDC, og de fortæller mig, at der var et billede fra Tryghedsselskabet til et arrangement i 2008 af mig. Det taget af Claus Svart Brunsen. Og han er ikke sigtet til sagen. Men fordi politiet ikke tror, at de kan ende med det, men han var inde i perlen, jeg se, faktisk Kolkjær lige om bagved. Så tætter de på, og har flere andre eksempler med Tryghedsselskabet på anden, der har vi til et møde i Tryghedsselskabet i Malmø, hvor vi har Simon Bønger Poulsen. Han kalder sig tidligere Bomberkvier, og han har lavet en hel del. Han har også opkaldt Kanalias efter en terrorist. Det er sådan en klassisk suffer, der kommer ind i et radikalt miljø, og som så fortsætter og bliver mere og mere professionel kraft af, at han kommer ind i Nørrebro-netværk. Simon Bønger Poulsen var det her. Her har vi Rasmus Pastor. Han truede mig i forbindelse med retsdagen, hvor jeg var inde. Jeg kom her til de følgende 8 retsdage. Ikke kun fordi jeg kan se, men også fordi han er ikke særlig farlig, men altså, han har et helt flok om bagved, og han har også en telefon. Han stod og ringede, tænkte jeg gik ud derfra. Og så blev vi for fuldt 300 meter. Altså, jeg har 3 børn. Jeg har ikke det store interesse i at slås med optionen. Altså, jeg kan godt gøre det, hvis jeg ikke har en alternativ, men så vigtigt er det heller ikke for mig at komme ind. Jeg har en ting mere fra Sverige med Tryghedsselskabet. Her har vi Hans Erling fra Tryghedsselskabet i Sverige og Mathias Væk. Han er en af lederne af AFA i Sverige. Han går direkte hen og tager billeder og sådan noget. Det kan de gøre, fordi de virker voldelige. Jeg vil aldrig kunne komme tæt på AFA. Jeg vil ikke kunne være på Nørrebro i en halv time på en café uden at blive spurgt. Og så kan det ende grimt eller meget grimt. Jeg vil ellers blive helt væk. Sidste gang jeg var i København for at være med i selskabet, det var sidste år, et års tid siden. Der står en mand udenfor, der kommer ind. Der kommer i aller sidste øjeblik, og han står på en cykel, og så han er parat til at køre igen. Han tager billeder af mig, og han venter på mig, det er helt tydeligt. Han tager helt række billeder. Skjuler sit ansigt på kameraet, og så kører han igen. Det var det en af de andre, der taget billeder af ham. Det er jeg glad for. Ham er jeg ikke identificeret med, men det er klart, at folk, der fotograferer mig, og vil forsvinde hurtigt igen, dem er jeg interesseret i. Altså, jeg er ikke en puritaner på den måde der. Altså, jeg går til kamp med det, jeg kan inden for lovens grænser. Men det jeg vil sige omkring modkraftmiljøet, de gør både legal og illegal venstreradikalisme. Og for mig at se, så er afstanden til Enhedslisten ikke særlig langt. Det kan godt lyde lidt skænger for nogen, ikke? Men det er det, man kommer frem til. Når man kommer nogle eksempler på Enhedslistens lokalafdelinger, linker og støtter AFA og Redox økonomisk. Det er klart, som vi sikkert siger, men det er fordi, vi har en decentral struktur og bla bla bla. Det er ganske rigtigt, men derfor støtter vi stadig. Soferne, som er deres uofficielle samarbejdspartner, som de lokale med flere steder i landet, jamen altså, de mænger sig. Altså, der
deres logo er knytnæven, ikke? Og de mænger sig åbent med AFA. Altså, sådan er det. Det er to til samme sag. Når den ene demonstrerer, så er de andre med. Sådan er det. En af sufferne, som kom i Folketinget efter sidste valg, det var Rosa Lund. Hun var tidligere talsmand for Operation Luk Lejren, som er forløberen for kirkeasylet. Hun bor i dag på samme adresse som en af de tiltalte i AFA Radarsagen. Det har ikke været i medierne. Men altså, forestil dig noget lignende, at en MF'er fra Dansk Folkeparti boede kollektivt eller dele adresse på anden måde med et medlem af Combat 18, altså den sidste terrorsag. Det vil være helt fortænkt. Medierne vil ikke slå med andet. Det er god grund, ikke? Altså man kan sige, at flere fra miljøet omkring modkraft af AFA har fået ansættelse senere i Enhedslisten. Jeg kan nævne Ulrik Kohl. Jeg mener også, at han har en sigtelse til terrorstøtter på et tidspunkt. Mindst en. Så er der flere fra AFA, aflæggeren Globale Rør, som altså jeg har et billede fra toppen af Sandomlejren, hvor de har, der står en 6-8 autonomer på toppen, og 3 af dem fik senere ansættelse i Enhedslisten. Og det er Thomas Bugge, Nikolaj Heltoft og Peter Dragsted, sidst men ikke mindst.